Okay, jamen velkommen til The Weekly Startup Talk. I dag der har jeg fået besøg af Mads og Mads, og de skal fortælle os lidt om, hvad de laver og hvilke udfordringer de har med at være en startup virksomhed. Vil en af jer to ikke fortælle, hvad det er, I laver, og hvad I ligesom, hvordan I kom på den idé? Jamen, det kan jeg godt. Det bunder sig i, at jeg altid har gået og joket lidt med, at hvis ikke at jeg kunne finde noget job eller noget, så vi bare starte en insektforretning og begynde at dyrke nogle insekter. Okay. Og efter vores, vi blev uddannet samme sted på samme tidspunkt, så gik vi og snakkede lidt om, at det skulle være fedt at prøve at starte noget selv. Og vi går begge to meget op i det her med bæredygtighed og den slags ting. Og så førte det ene til det andet, og så endte det med, at vi snakkede om den her idé med at gøre noget med insekter. Fordi det var spændende, og vi kunne godt se, hvordan vi kunne bruge vores kompetencer, som vi har med fra bioteknologi. Det gik alt sammen meget hurtigt. Vi havde knap fået idéen, før vi fik ud i går og snakke med den der SEA og bla bla bla, og jeg skrev en ansøgning til Innovativ Vækst, så kom vi med der. Og så har det ellers, på det tidspunkt var idéen, jamen den har ændret form mange gange, og udviklet sig, og gået tilbage et par gange også, og frem og tilbage, og nu er vi nået til et punkt, hvor vi sådan føler os sådan rimelig klare i hvad det er, vi gerne vil, og vi vil ikke selv dyrke insekter, men vi vil gerne være med til at starte den her insektindustri, som vi tror på, der er på vej, og som vi tror på, at der virkelig kan fremme et bæredygtigt element i industrien, fordi at de kan gå ind og håndtere et segment, der ellers ikke rigtig er håndteret i forhold til sådan en industriel cyklus. Okay. Og hvad er det her insekt? Hvordan skal det bruges? Hvordan skal I tjene penge på det? Skal det bruges til fødevarer, eller skal det bruges til dyr, eller begge dele til skyld? Altså, vi har tænkt os til at starte med at fokusere på Foder? Det er meget landmænd. Vi vil sådan set gerne introducere insekter som landbrug. Okay. Og det som Mads siger, vi vil bruge vores kompetencer til at gøre det mere end bare en hobby. Altså, det skal simpelthen skaleres op, det skal være godt, og vi skal komme med nogle af de løsninger, de biologiske systemer, de mekaniske systemer, som gør, at man kan sætte det her op og gå i gang med det. Okay. Det lyder på mig sådan lidt en kompleks startup i forhold til, hvad man ellers kunne forestille sig. Hvordan er det at arbejde med noget, der er så nyt i forhold til, hvad vi kender i dag? Det er meget, altså det er i hvert fald svært det der med, at vores startup ikke ligner så meget andet. Altså det er jo lidt en lidt klassisk bioteknologisk virksomhed, vi prøver at starte op fra start af. Det plejer tit at være bundet i 10 års forskning og jeg ved ikke hvor mange millioner kroner. Så vi går lidt ud i et lidt komplekst og nyt område. Ja. Men det er måske også lidt den kombination, der gør, at vi har en mulighed eller en chance med vores kompetencer. Okay. I kan simpelthen gøre særligt gældende, det er også fordi I har en form for, altså I hengivet til det her emne, og det er noget, der faktisk kan blive til noget rigtig stort, hvis I lægger den rette energi i, sådan lidt pionerer. Det må man sige. Ja, vi har, især i starten har vi sagt meget, at det er go big og go home, altså der er ikke så meget middle ground. Enten så lykkes det, så kan det virkelig blive stort, og ellers så kan det ikke rigtig nytte noget at prøve, for det skal være stort, hvis det skal blive til noget. Set i forhold til det, både med at det skal blive stort, det er sådan lidt alt eller ingenting, og samtidig med et marked, der måske ikke rigtig har moden til det her, nogle grundvilkår, som stadigvæk skal falde på plads, forskning og hvad ved jeg. Hvordan ser I så, at jeres team, eller mangel på samme, eller hvad man skal sige det, hvilke ressourcer og kompetencer skal I ligesom besidde for at få det til at ske? Har I overblik over det? Ja, så vi ved, at vores team har vokset, og deres grundmøder har vokset meget af det ved det her forløb. Men nogle af de ting, som vi har haft rigtig meget held ved, det er at inddrage folk i teamet, altså sådan periferisk. Vi har haft Hedegaard, vi har haft Aalborg Universitet, som er en vigtig samarbejdspartner for os, med til at lave det her team. Men vi har så samtidig også fundet ud af, at vi har brug for partnere til at udvikle forretninger. Vi er nørder i biotek, så vi har måttet lære på den hårde måde, at vi har brug for nogen, der kan fortælle os lidt om, hvordan prissætter du, hvordan laver vi en markedsføringsstrategi, sådan nogle ting. Og det er det, vi går meget nu og arbejder på, og få sat de her kandidater i spidsen. Hvis nu I skulle sige til en, der havde tilsvarende måske lidt
aparte er forkert at sige, men lidt ny idé, eller meget pionerbåret idé, som er studerende lige nu. Hvilke råd vil I give til den her person, hvis de gerne vil lykkes med at prøve det af som en virksomhed? Altså jeg vil sige, at det vi kunne have lært i forhold til det var måske, at vi skulle have kigget mere på, hvordan bearbejder man andre typer, altså hvordan er det gået andre pionerprojekter inden for den industri for eksempel, hvordan har de startet det? For jeg tror, vi kunne have lært en del af den indfaldsvinkel, i forhold til, at man fra start med skal lære hver eneste skridt, så kunne man måske have taget ved lære nogle, der er blevet begået. Men det er jo så lidt det, der er lidt svært, hvis man starter med en videnskabelig, starter måske sådan lidt mere forskningstung. Ja. Det vil nok være mit sådan største, det bedste bud. Ja, så skulle de være startet for et år siden. Så det havde vi også tænkt godt af. Det er jo lidt at komme og sige. Men mens de er studerende, eller hvordan tænker du? Ja, jeg mener, for eksempel talt, de skulle altid starte et år fra, et år før, lige meget hvornår de går i gang. Ja. Eller sagt på den måde, det kan ikke gå hurtigt nok, man skal virkelig bare komme ud over stepperne. Ja. Det er bare om at få, altså sammen med videnskaben, så er det bare om at få nogle af neglene. Det er selvfølgelig vigtigt. Men også det der med at komme i gang, altså jeg vil sige, det var nok det bedste råd egentlig, at komme i gang med noget uddannelse, fordi du har nogle ressourcer igennem universitetet, altså projekter, vejledere osv., du kan spare med. Vi ved efterfølgende, de vejledere, vi arbejder med nu på universitetet, det har været vores tidligere vejledere, og de er super klar på det her. De ville ønske, vi havde gået til dem for et halvt år siden, så havde de smidt alt, hvad de havde i hænderne og lavet et projekt til os. Og det tror jeg bare ikke, der er nok, der er klar over, at universitetet faktisk er interesseret i at lave de her videnskabsorienterede projekter. Ja. I hvert fald ikke inden for vores fakultet. Hvad for en fakultet var I tilknyttet? Det hedder Bioscience. Chemistry. Okay. Men så kan vi jo lave et shout-out, hvis der skulle sidde nogle studerende fra det fakultet, som Mads gik på, eller andre for den sags skyld, at skulle I have lyst, eller interesse, eller være nysgerrig for, om jeres idé kan blive til en virksomhed, så kan I tjekke vores hjemmeside sea.au.dk og altid komme forbi inkubatoren på Fibigerstræde 11 i Aalborg Øst. Tusind tak, Mads, for besøget, og pøj med fremtiden.